Så omvendt proportionalitet og sammenhæng med potensfunktion. Omvendt proportionalitet, det betyder, at når jeg ganger de to, der er omvendt proportionale, så giver det et eller andet fasttal. For eksempel skulle det give 20 altid i eksemplet før. Hvis jeg nu dividerer med x på begge sider, så står der y er lige med k divideret med x. Eller det her, det kan jeg også skrive som y er lige med k gange 1 over x. Når jeg har en brøk her, hvis jeg så ganger ind på brøkken, så skal jeg gange herop. Så står der k gange 1, det giver bare k. Det der er det samme som det her. 1 divideret med x, det er det samme som at opløfte minus første. Hvis der står 1 divideret med x i anden, så er det det samme som at opløfte minus anden. Så det der står der, er det samme som det der står der. Så omvendt proportionalitet kan man, hvis man skulle have lyst til det, skrive som y er lige med k gange x opløftet i minus første. Og det der, måske kan I huske en potensfunktion. Man kan skrive f af x, eller nu skriver jeg bare lige y her, for ligesom at tydeliggøre sammenhængen. Jeg har en eller anden konstant, fast tal, så bliver x opløftet et eller andet fast tal også. Når der er omvendt proportionalitet, så er det faste tal altså minus 1. Så omvendt proportionalitet, det er et særligt tilfælde, eller en særlig situation af potensfunktioner, hvor den der konstant der, proportionalitetsfaktoren for omvendt proportionalitet, det er den, vi kalder b normalt, og vores a med i præcis er minus 1. Og derfor får man også, I kan måske huske, graf for potensfunktioner, hvis det nærmer sig mere og mere herude. Hvis a er et negativt tal, så er den aftagende, så ser den sådan der ud. Det er en hyperbel, så hedder sådan en. Så på den måde er omvendt proportionalitet, det er sådan set en potens sammenhæng i virkeligheden. Ikke? Og derfor putter de den ind i det kapitel i den her bog, selvom det har været måske naturligt at putte den sammen med ligefrem proportionalitet.